Jamen, så er det en aftale. Vi glæder os meget. Jamen, det er mig, der takker. Det er altid en fornøjelse at handle med folk, der er sans for kvalitet og som brændende ønsker at vinde. Jeg hedder Jan Pytlik. Jeg er træner for det danske kvindelandshold i håndbold. Jeg har lige udtaget et nyt, ungt, spændende landshold, som gerne skulle spille for Danmark i rigtig mange år fremover. Og sammensætte sådan et hold, det er ligesom at sætte et kvikkøkken op. Det gælder om at udvælge de rigtige elementer af allerhøjeste kvalitet. Derefter så skal de jo monteres professionelt, og så kan man glæde sig. Når det hele står klart, ja, så skal vi for alvor til at øve os, så vi kan skabe de helt store resultater ved verdensmesterskaberne i Danmark i 2015, og ikke mindst til OL i Brasilien i 2016. Det tager nemlig tid at skabe holdbare topresultater, og det er man i den grad klar over hos Kvik. Derfor har vi indgået en 4-årig aftale med Kvik, og på det danske kvindelandshold glæder vi os til at arbejde sammen med mennesker, som er vant til at knokle hver dag for at nå de optimale resultater, præcis som vi selv gør. Det er godt nok kram det her. Som gammel håndværker sætter man stor pris på topkvalitet, og det kan jeg se der.